Stop op, se dig selv i øjnene og tænk over, om du lever dit liv på en meningsfuld måde. Opfordringen til at finde mening med livet kommer i en ny antologi. Bidragene er for unge forskere, der har hver deres bud på at finde en vej gennem de forskellige videnskaber. Det moderne menneskes motto er, alt nyt er godt nyt. Mens det før var, intet nyt er godt nyt. Et præcist signalement er en tid, hvor vi konstant haster fra den ene begivenhed til den næste, for at få en på opleveren, som det måske stadig hedder på nutidsdansk. En antologi med den sigende titel, Det meningsfulde liv, er netop kommet på gaden. Antologien giver stemme til unge forskere og universitetsstuderende inden for så forskellige fag som medicin, teologi, psykologi, samfundsvidenskab, litteraturhistorie, filosofi og naturvidenskab. Vi skal skifte fokus fra vores navler til de store horisonter, opfordrer en af bogens bidragydere. Og det er netop antologiens røde tråd, at vi skal udvide vores horisont for at finde ind til livets mening. Og vejen kan gå gennem så forskellige ting som sprog, politik, kultur, etik, natur, videnskab eller Gud. Men ofte skal der en øjenåbner til. Et særligt øjeblik, der kan få os til at stoppe op midt i travlheden og forstå mere end bare øjeblikket. Det kan være møde med det nyfødte barn, afskeden med en elsket, eller måske mere banalt en gåtur i skoven, en tur til bageren, en dag i haven med lugejernet i hånden. Velkommen Cecilie Eriksen. Hvordan kan det være, at der skal de her særlige øjeblikke til, at vi sådan stopper op og stiller det store spørgsmål, hvad er meningen med livet? Jeg tror, der har noget at gøre med, at det er jo et meget stort spørgsmål. Og det kræver lidt ro på en eller anden måde, for at man har tid til at gå ind i det. Og at når vi til dagligt drøner rundt og skal huske at købe ind og lave mad og gøre rent og komme på arbejde til tiden og det ene og det andet, så er der ikke så meget tid til det her. Så jeg tror, det er en af grundene til, at der er brug for de her stille stunder, for at vi tænker over det spørgsmål. Noget af det, som vi kommer ind på, at der er brug for stille stunder, så siger jeg, at man skal passe på, at det ikke bliver sådan noget med, at vi kommer til at reflektere over hvad som helst. Man skal ikke ende i den rene refleksionssyge. Hvad er det, I er bange for? Ja, altså, det skal jo noget være sådan, at refleksion over livet erstatter livet. Altså, at i dag der er der måske en tilbøjelighed til, at vi reflekterer utrolig meget, men at nogle af de målestokke, vi så har, når vi så overvejer, skal jeg gøre det ene, eller skal jeg gøre det andet, at de måske ikke er så konstruktive. Fordi i dag der er der jo en meget tilbøjelighed til, at målestokken for det gode liv, det er et liv, der er fuldt af spændende oplevelser. Og der vil vi jo så mene, at det måske ikke altid er den bedste målestok, når man reflekterer, at man udelukkende overvejer, giver det mig gode oplevelser eller ej. Hvad er det, du tænker på? Kan du komme med nogle eksempler, når man siger, at man kommer til at reflektere sådan, at det bliver, kan man sige, det er et meningsløst ting, man kommer til at overveje med livet? Nå ja, altså for eksempel, hvis refleksionen begynder at blive, hvad skal jeg have til aftensmad eller ej, og hvis man går fuldstændig i selvspænd over det, det vil man jo sige, at det er unødig refleksion. Man kunne godt blive fristet til at sige, at I har sådan lidt poetansk forhold til livet, for I siger, jamen det er ikke det at få spændende øjeblikke, at gå efter spænding, og man skal heller ikke grave sin egen navle og finde, kan man sige, finde mening i livet gennem følelser. Hvordan kan det, hvorfor giver det ikke mening i livet, at man prøver at finde en vej? Jamen, det vil vi jo sådan set mene, at det er selvfølgelig en del af et meningsfuldt liv, at der kan være nogle spændende oplevelser. Men hvis jeg kan prøve at give et eksempel, der måske belyser, hvorfor fokus udelukkende på sin egen navle og følelser ikke fører til det meningsfulde liv, så kan man jo sige, at de fleste mennesker har til stort set alle tider og i dag mener, at en del af et meningsfuldt liv, det er for eksempel et godt familieliv. Og hvis man starter en familie med det formål, at man vil have nogle fede oplevelser, så tror jeg ret hurtigt, at projekt familie, det går i vasken, eftersom at det afgør, hvis jeg er sjovere og mere spændende at gå i biffen, end at vaske bliver og gøre rent og den slags ting. Og det vil altså sige, at hvis man gerne vil have et meningsfuldt familieliv, så er man nødt til at tænke nogle andre kategorier end udelukkende, hvad giver mig fede oplevelser. Og hvad er det for nogle kategorier, man skal tænke i? Jamen, det kan jo eksempelvis være, man kan tænke på i forhold til sin familie, der skal man måske have nogle overvejelser ind omkring økonomi, og man skal have nogle overvejelser ind omkring nogle sociale ting, altså hvad for nogle aspekter skal til for, at man kan fungere i en familie, og det kan være biologiske forhold, man skal have øje for, hvad for noget mad skal spædbarn have. Det afspejler måske også meget godt, fordi på et bogen her, det er jo en antologi, I er jo en række unge forskere med hver jeres faglige disciplin. Du er filosof, der er også en naturvidenskabsmand, der er en teolog, der er en psykolog, der er en række discipliner. Ja. Og et af steder i bogen, der siger I så også, at livet først kan udfolde sig meningsfuldt, når mennesket møder horisonter gennem politik, kultur, sprog, teknologi, videnskab og Gud.
Ja. Hvorfor er det, det, der skal til for, at man kan tale om det meningsfulde liv? Det har noget at gøre med, at det meningsfulde liv det har karakter af noget andet end bare oplevelser. Som vi siger et sted, der er forskel på at leve et liv og opleve et liv. Og et liv, der udelukkende er fokuseret på oplevelser, det får meget hurtigt en karakter af overfladiskhed. Og hvis man hele tiden skal have nye spændende oplevelser, så bliver det også et meget afvekslende grænsende til det flimrende liv. Hvorimod et meningsfuldt liv har mere karakter af dybde og af sammenhæng. Og for at man kan få den dybde og den sammenhæng, der har man brug for større sammenhæng, man indgår i. Altså man indgår som en del af. Og det kan jo så for eksempel være altså et familieliv. Det kan også være, altså det behøver ikke være, så det er ikke sådan, at man har et meningsløst liv, fordi man ikke har en familie. Men det kan jo så for eksempel også være, at man bruger sit liv på en sag, som for eksempel Mother Teresa, eller Sankt Mother Teresa må det jo være nu. Altså man kan sige, at hendes liv har muligvis ikke indeholdt de helt store, spændende oplevelser. Men vi vil stadigvæk mene, at det er et meningsfuldt og værdifuldt liv, hun har levet. Men I peger som sagt på, at man kan finde inspiration eller udvide horisonter ved, at man vælger at gå ind i forskellige typer af videnskaber. Du er selv filosof. Ja. Hvad er det for en indsigt, hvis sådan en som mig, der ikke er filosof, hvis jeg godt vil udvide mine horisonter og prøve at finde en vej gennem filosofien, hvad finder jeg så, hvis jeg prøver at stifte bekendtskab med dit videnskabelige univers? Ja, først og fremmest så finder du jo en meget, meget gammel tradition af tænkere, der hele tiden er i dialog med hinanden omkring, for eksempel, hvad er meningen med livet. Og det er jo klart, at der har været mange forskellige bud, så det er ikke et spørgsmål om, at der kun ligesom er ét bud i filosofien omkring, hvad er meningen med livet. Men nogle filosofer har jo så for eksempel fokuseret på, at en del af et meningsfuldt liv, det kunne være at indgå i et mindsket fællesskab med andre mennesker. Andre vil måske fokusere på det moralske aspekt af livet og fremhæve, at det er vigtigt, at vi lever som ordentlige mennesker for at have nogle meningsfulde liv. Men er det at give os nogle forskellige måder at tænke over det meningsfulde liv, eller er det for, at vi kan finde et svar på, hvad er et meningsfuldt liv? Altså, ja, bogen leverer ikke svaret på meningen med livet, så den handler i høj grad om også at problematisere nogle af de tankegange, vi mener, der faktisk forhindrer folk i at få et meningsfuldt liv i dag. Samtidig med, at vi selvfølgelig også prøver at pege på nogle andre veje, man kan gå. Så det er sådan begge dele, kan man sige. Hvis du sådan skal pege på det, der måske mest forhindrer folk i overhovedet at gøre sig den der overvejelse om det meningsfulde liv, hvad er det? Ja, det er jo nok, at de ræser afsted for at få den ene smarte oplevelse efter den anden. I denne her bog, man kan jo undre sig lidt over, at I stiller jo det jo et meget stort spørgsmål med det meningsfulde liv. I alle sammen unge forskere. Du blev færdiguddannet nu, men de fleste af jer, I var forskerstuderende, da det var I valgte at skrive den her. Ja. Hvad får unge mennesker til at give et svar på det meningsfulde liv? Altså, det er sådan noget, hvor jeg mener, det er folk, der har rundet det skarpe hjørne, der kaster sig ud over det. Ja, det altså en af forklaringerne kan måske være, at vi voksede op i en tid, hvor hvis man sådan som meget ung og nysgerrig, sådan spurgte ind til ældre mennesker, hvad er meningen med livet, så vil man typisk få svaret, ja, hvad føler du, eller find selv ud af det. Og det gør måske, at mange af os har beskæftiget os med spørgsmålet, fordi der ikke var nogen færdigpakkede løsninger, der blev leveret til os, da vi var unge. Det virker lidt som om, at den vej, hvor I har valgt at skulle finde svarene, det er ikke igennem følelsernes univers, men det er igennem det meget rationelle. Det er også derfor, at I tager udgangspunkt i jeres forskellige videnskabeligheder. Er det sådan, at man finder meningen ved livet? Er det igennem det rationelle univers? Altså, jeg vil nok mene, at det er noget skarp opskæring at sige, at vi kun fokuserer på det videnskabelige. Men vi vil klart mene, at det at stifte bekendtskab med en videnskab kan åbne vores øjne for de her større horisonter. Og på den måde kan det intellektuelle åbne for nogle af de horisonter, som kan være med til at give dybde og sammenhæng og mening i livet. Nu er det jo sådan lidt usædvanligt, synes jeg i hvert fald, at det er en gruppe forskere, der vælger at give et svar på noget, det meningsfulde liv, som man måske kan finde i mange boghandler. Det er så meget populært, at man skal give sig nogle svar på, sådan lever du det gode liv. Tager konkurrencen op med kan man sige, hele den der genre af bestsellers, der er omkring det gode liv, og som man kan læse også om i damebladet og sådan noget? Ja, det kan vi jo godt sige, vi gør, og at vi måske netop også prøver at komme med et kritisk perspektiv på en del af den der selvhjælpslitteratur, der findes. Hvad mener du om, når du siger et kritisk perspektiv på selvhjælpslitteraturen? Hvad mener du om selvhjælpslitteraturen? Altså meget af den har et utroligt individualistisk syn på, hvad det gode liv er, og de et eller andet sted er en meget indgroet del af den her oplevelsesaffære. Så hvis man tager damebladet op, og de giver de fire hurtige skridt på vej mod et mere kvalitets- og meningsfuldt liv, ikke? At der vil der jo typisk være sådan nogle gode råd som, at du skal blive bedre til at mærke dine egne behov, og lære at sige fra over for yderkommende krav, og det vil tit være nogle
nogle råd, der i virkeligheden ligger i tråd med den her oplevelsesorienterede tid, hvor vi egentlig mener, at hvis man følger de råd, altså hvis folk virkelig fulgte dem, så vil de faktisk ende med at have nogle overfladiske meningstomme liv. Tak fordi du kom. Ja, det